Sydney. Shit. Shit. Hej og velkommen til 6464. Velkommen tilbage til Underground Survival. Er du færdig derude, Miki? Nu er jeg. Okay. Ja, godt, du slog brættet ned igen. Nå, i sidste episode, der var vi ved at lave et trærum, eller træ til guerum. Vi hulede det hele ud og satte noget jord, tænkte jeg. Så kunne man da lige så godt sætte træerne og sætte nogle fakler op. Så here we go, så har vi et forgættet trærum, og Miki er allerede i gang med at massere det der stykke træ derovre. Kom så, Miki. Kan du ikke røre lidt ved træet med dine hænder, så sådan lige gnub hænderne mod det, indtil det går i stykker? Jeg sagde hænderne, ikke kroppen. Ah, altså sådan der. Jeg tænkte, du snart. Okay, jeg tager lige screenshot af det. Hvordan er det nu, man tager screenshot? Er det ikke F2? Det er F2. Det er faktisk godt billede, jeg fik af mig. Det er TF2, nå. Nej, jeg kan ikke. Forresten, jeg har noget af dit lort her. Det bruger vi som gødning. Ja. Så vokser de hurtigere, håber jeg. Håber jeg. Det er da rigtig gødning, det er lort. Ja, det ved jeg godt. Og ved du, hvad lort også er? Din mor. Også det. Men det er også byggemateriale i Afrika. Til at bygge hus med. Nej, det bruger de læger. Jamen, de bruger også kolort, faktisk. Ja, så siger vi det. Det gør de. Ja, i din drømme. Men så er drømmen virkeligheden. Nej, du har ej. Jo, fordi de bruger lort i virkeligheden, og ergo så er drømmen virkeligheden. Holy shit. Og så er jeg bare helt stille, som om man bare står: my god, jeg har lige løst al verdens mysterier her. Jeg har drømt virkeligheden hele tiden. Kan man faktisk ikke på noget? Kan man? Drømme virkeligheden? Ja. Jeg tænker, hvorfor ikke? Vi mangler lige nu faktisk. Så på ligesom ved dig, da du fortalte din drøm med, at det var bare, at du baskede med din arme sådan en underlig måde. Altså sådan havde hænderne under. Ja, altså lave kyllingevinger. Ja. Ja. Så kunne du flyve. Og så engang. Ja, og så kunne du flyve. Ja. Og så ved mig, der var der sådan en drøm, jeg havde købt en drage. Ja. Og så skulle jeg selvfølgelig afprøve den. Ja, og så fløj. Var der. Nej, min far, han var der ikke til stede, fordi han skulle på toilettet lidt. Ja. Så da jeg foldte den ud, så var der lige pludselig en ekstrem vind, der fik den højt op, altså du ved godt, ligesom 300 meter højt, ligesom faldskærm og det. Ja. Det var i den højde der, og jeg kunne mærke det i mine ben, som det var rigtigt. Som jeg oplevede det i real life. Okay. Altså. Ja, jeg kender godt sådan nogle drømme, hvor din hjerne bliver narret til at tro, du rent faktisk sker. Det er så hyggeligt. Og så er der også de drømme, hvor du faktisk godt ved, du sover, og så kan du faktisk sidde og kontrollere dine drømme. Du er bare ikke vågen, men du kan sidde og kontrollere dem alligevel. Og det bliver, jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, men på engelsk hedder det lucid dreaming. Det er, altså jeg havde sådan en underlig drøm engang, altså jeg gik i 4, eller nej, undskyld, et eller andet random skoleår. Ja. Jeg drømte om, at jeg var over ved de små og lige lege over ved dem. Så lige pludselig kom der sådan en gigantisk dinosaur, altså du ved godt, sådan plantedder. Ja. Den havde så ikke opdaget mig. Den havde ikke opdaget mig, så den trådte ovenpå mig. Og jeg vågnede af det. Jurassic Park-stil. Ja, det var det faktisk. Jeg kan huske, jeg kunne ikke sove efter det. Jeg kan huske, at da jeg så Jurassic Park, der var mindre, der blev jeg virkelig bange for det. Jeg har fundet en hule. Det kan godt være, at dinosaurer interesserer mig. Oh, ja, vi har også fundet en af de fyre der. God, vi har fundet hans tvilling. Og vi har fundet en sort fyr. Lad os snakke den. Ja, lad os gøre det på safety-måden.
andet den, der kan slå os ihjel. Okay, det duede også. Eller den hurtigste måde. Så, yay. Vi skal have noget mad. Ja, vi skal nok have sat en farm op i den. Mickey? Mickey? Og så var bare orgasme i det hele. Det er min næst yndlingsdrage. Nej, det er min yndlings, fordi jeg er en dværg. Og så kommer lapis. Så kommer lapis. På en smuk anden plads. Beautiful. Der er ikke så meget mere der. Vi fandt en mine. Vi fandt en mine. Og jeg fandt noget hjerneluft. Vi fandt en jord. Vi fandt en mine. Oh my god, Mickey. Det viser til at have haft et stykke jern i buksene hele tiden. Nej, vent lige meget. Hvad? Ikke noget. Jo, hvad? For unge. Sig det. Et stykke jern i buksene. Nå. Hjælper det på dig? Ja, og du kan også godt dække det hele til. Sådan der. Tak. Tænk, det er nok en god idé, at vi beholder i hvert fald to blokke med vand, så vi altid kan lave mere af det. Au. Ha! Hvor er den henne? Der. Jeg kan godt lide, vi bare to personer, vi bliver begge to for videre. Hvor blev den af? Jeg kunne bare ikke se den, fordi jeg var inde i dit hoved, da jeg havde slået den første gang. Så er du inde i mit hoved? Er du en del af virkeligheden? Nå. Ja, ellers vil jeg nok ikke kunne tage en shit! Så vil du ikke kunne tage en shit, eller hvad sagde du? Nej, så kunne jeg jo ikke tale med dig. Nå, okay. Jeg synes, du lyder som om, så kunne jeg ikke tage en shit. Det kunne du faktisk godt lade spille som om. Så kunne jeg ikke tage en shit! Så det lyder som om, du prøver at bevise på, at du ikke kunne tage en shit, og du havde forstoppelse eller sådan. Sådan der. Ja, det er vel det bedste, vi kan gøre. Der er ikke noget. Dik. Nu da dik derovre. Dik. Ej, der var ikke mere derovre. Der er lidt vestående siden, men det gider jeg ikke til at tage, når jeg kan noget vand. Shit, jeg var til på hoppe ned og lave en. Altså ikke hoppe sådan, uiii, men så... Australisk hot tub med ned, eller hvad? Nej. Langt fra. Det var ikke med vilje. Nå, ja, okay. Så er det uheldig englænder. Nej, det ved jeg ikke. Siden af Australien jo taler engelsk, så tænker jeg, hvorfor ikke? Vi er danskere. Ja, okay, du er dansker. Du er delvis dansker. Jeg er helt enig. Nej, altså... Du laver da godt nok mange mere lyde. Prøver du at lave sådan et erotisk bånd, eller hvad? Eller bånd er det vel ikke, fordi bånd eksisterer knap nok længere, jo. Bånd. Ja, James Bond. Ja, han eksisterer så godt nok endnu, men... Ej, ikke den originale. Og når jeg vidste godt, at... altså, fra den tid, han har begyndt... Altså, med... De begyndte med James Bond, og så til nu. Ja. Alt det alkohol, han har drukket, ikke? Ja. Så ville han have haft en stor rød tude. Hvis det var en real life, og de ikke havde skiftet hele personen hele tiden. Ja. Så ville han have sådan en stor rød tud, som Rudolf. Ligesom Obelix i den der tegnefilm, jeg så. Jeg var helt vild med Obelix, eller Asterix og Obelix, der var mindre. Jeg kan huske, der var en episode, hvor de havde forklædt trylledrikken som vin. Så... Da Obelix så skulle finde ud af, hvad for en der var trylledrikken, så blev han jo nødt til at drikke alle vintønderne. Wow. Så den endte med at blive fuld og få en stor rød tud. Var det for den her hule? Ja, det tror jeg. Jamen helt seriøst, det er Asterix Obelix, det var godt. Hvor kom I fra? Det skulle jeg også lige til at sige. Var det ikke? Jo, det her. Yay.
For en gang skyld kunne vi faktisk finde tilbage igen. Vi er jo ikke ubrugelige. Ja. Du er ikke en smule ubrugelig. Eller du er ubrugelig, og... Jeg får videre lige mig selv der. Min pickaxe i stykker. Jeg har ekstra her. Det kunne du godt have sagt. Nej, det gjorde jeg også. Ja. Yay. Jeg har en ekstra pick. Blev du født med den? Ja. Ja, det gør et dværge vel med, de får... De bliver født, og så får de en pickaxe, og så får de vel en lidt senere. What? Hvad skete der lige der? Miki? Der var lige problemer med forbindelsen der, kunne jeg høre. Det var der også lidt tidligere, da vi optog noget minispil. Den buggede også over på internet. Det kan jeg se. Der er stadigvæk problemer med internetforbindelsen, siger den. Streamer du? Nej, jeg streamer ikke. Forresten så kan jeg se, at vi er kommet for langt ned. Det mener, hvad for et niveau tager vi på? Er det bare 12 eller? 9. 9, okay. Så er det her niveau, der kommer. Ah, fucking fuck! Det niveau. Åh nej, jeg er oppe på overfladen igen. Så er det det niveau. Der er fucking fucking. Den får vi lige i slow motion igen der, for den tror jeg kunne være sjov at høre. Det her niveau her. Fucking fuck. Jeg har fundet en ekstra smal hulemand. Hulemand? Huletissemand. Okay, jeg kan lige overhovedet ikke lade mærke til eksplosionen. Du ikke sagde noget, du sagde bare... Ja, lille hulemand. Det er jo ligesom i James Bond-film og sådan noget. De badass fyre lægger aldrig mærke til eksplosionerne, der sker lige bag ved dem jo. De går bare langt væk. Det var det der niveau der, så... Det er niveau... Det er vist niveau 9, det her, er det ikke? Ah, det... Det er 10, men det går. Nej, det gør jeg. Det går. Det går. Okay, måske burde vi gå lidt op. Jeg tror, vi går et niveau op. Okay, nej, bare start her, så vi det med sig lidt mere sikre. Ja. Jeg fandt lige death point der, for det er til at glo på. Nej, det er dejligt. Så kan vi se, hvor mange gange du døde. Det kan man kun ved Holst. Han har sat den til at gemme hver eneste death point. Så på Skyquid, der er han bare sådan 16 millioner hele tiden. Så ja, lille historien Holst. Som sædvanligt, vi er glade for at fortælle historien ham. Vidste I, han havde en mavemåne? Godt, jeg lige nåede opdaget den, inden jeg nåede at falde ned. Og jeg fandt jern. Yeah. Ikke lige det, jeg havde regnet med, men ja. Ikke lige det, jeg havde håbet på. Men... Det kunne godt være, at jeg skulle overveje at gå op og lave en spand. Så vi kan få gjort noget ved det der. Jeg har en anden idé. Løs. Sådan der. Hvad var den anden idé? Vent lidt. Okay. Den anden idé var, at du åbne lynlåsen, træk tingsen ud, og hamre ind i det sten derovre, indtil det hele styrter ned i lavaen. Tæt på. Det går. Det er endnu en Asterix og Obelix ting, forresten. Hvordan går det med dine fætter? Det går. Og din kone og børnene? Det går. Og din tante og kusiner? Det går. Ej, hus. Vi alle sammen... Med Rasmus og Simon. Ja. Det var gode tider. Ja, det var isfaffeltider, kan jeg huske. Åh, ja. Det var så min lille idé her. Ja. Ikke særlig køn, men den er nyttig. Shit. Den duer. Holy shit. Det er en mus. Med et flag. Med flag. Med flag i.
Det er en flagmus. Ja, de irriterende er de ikke. Det kan godt være, at de ser nuttede ud, men nuttede gør dem ikke lige fra mindre irriterende. Jeg kan bedre lige, hvis man kan dræbe den, eller man kan lade den bare lave en flammekasse, og så bare sige... Nå, du mener det, jeg laver, når jeg ser en edderkop? Nå, ja. Så skal bare... Hvad er det her? Oh, ja, stå ikke oven på blokken, har vi jo lige lært. Ja. Jeg har ret sagt, det var i teorien kun mig, der har lært det, men stadigvæk, andre folk kan også lære mine fejl. Så jeg tænker, lad os bare alle lærer deres fejl. Alle kan ikke være perfekte. Alle lærer deres fejl, men de kan ikke være perfekte. Der bliver sagt et eller andet klogt eller vist der, som jeg egentlig ikke vil have givet noget mening, men jeg kunne bare ikke lige finde ud af, hvad det var. Hvad er klogt eller er vist? Er vist, ja. Hvad er det? Det lyder som en avis. Jamen, nu skal du lægge mærke til, at din hørelse ikke er så god, som den burde være. Hvad? Også det. Jeg kunne ikke forstå, hvad du sagde, fordi du lavede sådan noget. Jeg sagde bare, at din hørelse er jo selvfølgelig ikke helt, som det skulle være. Jeg vil lige bare, kan du lige sige det igen? Okay, Jimmy. Jeg hedder ikke Jimmy. Jeg hedder Børge. Nej, jeg er ikke interesseret i at komme på toilettet. Okay. Hvem stjal hvad? Er nogen, der sjov mine underbukser? Nej, jeg har ikke lyst til mad. Hvad siger du? Vil du have et pomfritter til? Nej tak. Jeg ved ikke, hvad klokken er. Oh my god. Det der giver bare mening. Nej tak. Jeg ved ikke, hvad klokken er. den er mine rimelig skæve. Kan du ikke begynde at hjælpe med det siden ovenover? Jeg ved ikke, hvorfor du sagde hvad. Jeg er lidt forvirret. Jeg forvirrer mig selv. Miki er så kompleks, at han ikke engang ved, hvad han laver selv. Det er her, hvor vi virkelig godt bruge den her Tinkers Construct Hammer. Hvilket mener var, Miki, på et eller andet tidspunkt kunne være, at vi skulle prøve den der Blood and Bones map. Eller ikke? Det er sikkert hende i det. Ja. Søge spillerpart nogen på. Der havde jeg ikke mere pik i øksen. Der havde jeg ikke mere pik i arsen. Har du ikke mere? Jeg havde ikke mere pik i arsen. Hvorfor er det irriterende, at du har slået PvP fra? Jeg vil give dig en booster lige nu. Det kan være, hvis vi får samlet nok jern og sådan noget, at vi burde lave en minevogn hernede. Eller noget udstyr. Ja. Det kan være, at vi skulle begynde at lave noget rustning af nogen. Nej, men vi kan da også lave minen eller railsen nu, kan vi ikke? Jo, vi har bare ikke særlig meget jern, som sådan. Vi har 45 stykker. Og vi har en stak i den her. Ja, er det ikke meget? Ja, jeg ved rimelig meget, jo. Okay. Hvordan var det, når man lavede det? Det er en en H-form med jern i midten, i stedet for en pind. Ligesom stiger bare med jern i midten i stedet for. Nå, jeg har ikke nogen pinde. Nå, jeg har tre. Sådan der. Jeg har lavet en masse hakker til at spække. Og med en masse mener jeg faktisk en masse. Jeg tror, jeg har 8 hakker her eller sådan noget. Nej, puk nu. Ja. Nå. Okay, hvordan sagde du? Ligesom stiger, bare med jern i midten i stedet for en pind. Er der bare sådan en H-form, og så med jern i midten? Ja. For mig der fungerer det ikke. Det kan godt være, at jeg husker forkert. Det skulle ikke undre mig. Okay, lige op, det er ikke det så lang tid, jeg må lave den. Jeg slår den op. Du kan sidde og eksperimentere lidt. Jeg fandt ud af det. Ja, hvordan er det?
Det er jernudsiderne. Ah, nå ja, for det hele. Det er lang tid siden, vi har lavet sådan her, okay? Det er lang tid siden, du har lavet sådan noget her. Rails. Jeg har halvanden stak her. Jeg har over en halvanden stak. Men har vi noget til at lave Power Rail med? Fordi det her, det trækker jo ikke særlig langt. Nedad gør det. Ja, nedad gør det, men opad kommer vi sgu ingen vejen. Vi har tre stykker, vi er jo lidt stående. Havde vi ikke smør? Har... Jo. Okay, der... så smelt smøret, fordi det har vi brug for. Jeg har smør. Nå, er det smeltet? Ja. Ah, okay, glemmer det. Så gætter på, at vi også skal bruge en redstone fakler eller noget. Nej, det er ikke... Nå, ja, redstone fakler skal vi bruge. Eller, jeg laver en håndtag, det er billigere. Ja. Jeg kan ikke huske det. Det er... Nej, det smør ude i siden, er det ikke sådan... Så det er jern og redstone, og jeg har ikke nok smør, så... Samlede du ikke mere? Eller smeltede du? Nej, jeg har ikke smeltet noget. Det, du har smøren på, og det er der. Hvordan craftede man det? Det var smør i siden, en pind i midten og et redstone nedenunder. Ah, det var sådan. Jeg var da tæt på, bortset fra at jeg brugte et stykke jern for meget. Ja. Okay, så men, vi starter her. Og så får så... man, er det ikke 6 stykker? Jo, 6 rails får man ud af det. Åh, det er da okay mange. Og så tror jeg... Jeg laver bare nogle trapper, fordi jeg kan. Så har vi noget at gå op og ned af, indtil vi får gang i selve minevognen. Det tager ikke så lang tid at lave minevognen. Sådan der, så kan vi lave den. Eller minesystemet, mener jeg. En pind og et stykke jern. Så... Nej, det var ikke jern, det var lidt stue. Der var den. Trappen, skal den bare gå ned i midten, eller hvad? Midten. Ja, altså, jeg står jo i midten her. Jeg planlægger at sætte en trappe. Skal den bare gå nedad her? Er det ikke for mange 5? Sådan der. 1, 2, 3, 4. 4 er det fint nok. Jeg tænker, det kunne være, at du skulle prøve at sætte de der almindelige rails hele vejen ned. Og så kan vi prøve at køre op med en minecart og se, hvor vi skal placere de der powered rails for at få den hele vejen op. Jeg tror, jeg kører lige den her måde først her. Okay. Ah, der var en kugle. 3, 4. Power rail. 1, 2, 3, 4. 80. Power rail. 1, 2, 3. Rasmus! Ah, hvad nåede jeg til? 2. Gjorde jeg? Ja. Ja. 1, 2. Power rail. We'll be right back.